Godt, Mads. Godt der, yes. Det er super. Kan jeg godt mærke. Det begynder at komme lidt af spændinger, ja. Kom næste. Godt det der. Kom så. Magnus. 2-0. Nemt. Legenden er her. Vi har lige scoret, men det blev ikke filmet. Det var sweaty. Magnus. Ja. Så er vi så godt. Nej, det sidder virkelig dårligt med os. Det tror jeg alle kan se. Synes, det sidder virkelig lort. Det blæser jo også pænt. Men jeg skal have det i, fordi jeg skal til DM. Ja. DM i hvad? Ja. Måske i VM. Men der er Magnus. Hej Magnus. Det har han ikke tid til. Fløjtet! Jeg filmer pisse. Okay, film det lort. Legenden tager over. Godt, Konrad. Godt, Konrad. Sådan. Hej. Kom igen. Ja. Kom nu. Nej, det er stærkt. Du er godt lavet, Konrad. Konrad, du ligger på midten, ikke? Eller hvad? Og venstre. Kære. 3, 2, stærkt. Hvad har du at sige? Ja, du tager over igen. Jeg har allerede ondt i armene. Hvordan kan du allerede have ondt i armen? Væk! Ja! Planlagt. Ja, stensikkert. Hvis det rammer forbi. Er du klar? Hvad nu? Du er sgu ikke stærk. Op i hænder, Frederik! Op i hænder! Var der ikke en tilbage? Smil! It is ready. Det er det eneste, vi kan smile af. Sweaty. Sweat. Nej, Mads. Vi filmer. Okay. Kom så, Donny. Det er det bedste kamera. 3.000 kroner. Kom. Pres! Sådan der. Ja da. Pres, Konrad! Yes. Rigtig godt set, drenge. Videre, Konrad! Videre, Konrad! Det er rigtig godt lavet, Konrad. Skyd!
Gul. Klar. Aflever. Yes. Professionelt. Kom igen, Nora.